det var lige på brillen. Skal du have en kartoffel? Ja. Ej. Men for fanden. Ja, jeg skal lige have pusset briller. Hold da kæft, mand. Har du noget imod, at jeg lige får klare øjne igen? Ej, hun får skal jeg da sgu have ikke et sådan møffer. bare lige. Skal hun ikke have et møsser hen, mor? Skal hun ikke have et møsser? Nej, jeg skal ikke have flere nu. Jeg har fået 20 nu. Jeg er fuldstændig indsidet i savl og sådan noget. 21 er vel ikke noget vejen for. Ved du hvad? Det eneste, der sker, det er, at lortet bliver sværet mere og mere ud. Nå. Skal du have den sidste? Ej, hvor lækkert. Halve bagte kartofler. Guf. Og se min bluse. Den er fyldt med møffesavl. Lækkert. Det er så lækkert. Nu synes jeg ikke, jeg gider flere møsser. Er du mors hund? Er du mors hund? Ja, det er. Hey, kontakt. Tak. Dygtig. Hey. Det er imponerende. Hvad har I der? Nu er slut. Ja, der ligger flere over på tallerkenen, mor. Jeg kan se dem. Jeg kan lugte dem. Ja, du er dygtig. Men nu må du gerne lægge dig. Flot, så dygtig hunden. Ja, du er så dygtig. Ja. Så sødt. Skal du have mere kartoffel? Skal du have mere kartoffel? Og bliv. Ej. Vi prøver igen. Hvad fik jeg noget? Undskyld, Møve. Jamen, det klarer jeg. Slut.